Yes, vi har set på diverse sociale medier, at der er en, der hedder Chili Claus, som sidder og tuder, når han spiser chili. Så er også nogle andre små boys, der bare græder og brækker sig. Så mig og min storebror, hej Justin, vi vil også gerne prøve at smage nogle chili. Vi ved ikke, hvad det hedder det her. Hvad er det, du har? Er det ikke bare chili? Men vi har ikke noget mælk eller noget, der kan brække os i, men vi prøver lige på at smage den. Allah. Altså, er vi i gang med optagelsen nu? Ja. Kan vi ikke lige starte forfra? Det er lige meget, at klippe op. Jamen, jeg tager en bid af mine. Du er blandt. Du skal spise med. Men jeg vil også se noget. Må jeg sige noget? Er vi i gang eller hvad? Nå, okay. Må vi starte forfra? Prøv at sige til dig nu. Må vi starte forfra? Nej, det må vi ikke. Nå. Jeg tror, nej. Men det er jo sådan noget her, vi fik dengang vi var små. Alle andre børn, de fik slik og vingummi og bolsjer, og vi fik sådan noget her med vores mor. Og jeg vil sige, at når man er hjemme fra Danmark af, så er man jo vant til sådan små piger, der dufter af ylleblomster og spiser nogle små grisebasser. Og også som iskold tyrker. Vi elsker chili, så det er noget, vi er født med. Så. Kom nu, mand! Skål! Jamen, det må. Kom så, du. Smager den noget? Har vi mere af det? Ja. Og du? Er det okay? Det er faktisk særligt snak. Er det ikke det? Kan du slet ikke mærke noget, eller? Jeg kan godt mærke noget, men den er ikke stærk. Inden med det. Det er fordi, jeg har taget en lille smashpoint, den er faktisk voldsomt ned. Jeg kan bare mærke det hele vejen ned. Er de slet ikke stærk, eller hvad? Altså, den er ikke overdrevet stærk. Prøv det, mand. Den er slet ikke stærk. Nej. Det er den. Ja, goddag. Var det lidt voldsomt, det her? Mine, var det der? Har vi noget mælk? Er du sindssyg, mand? Det er du bare kujonagtigt. Du er ikke engang prøve at spise den. kujonagtigt. Prøv lige at... Jeg sprøjter den bare lige i munden. Er du sindssyg? Den er voldsom, mand. Det tror jeg slet ikke, det her. Nå, den giver vi ikke ud til nogle steder. Nå, men helt seriøst, prøv det. Når du dufter, prøv lige at dufte den her. Bare lige tage en lille bid af den. Nej, jeg skal... Så det er mere på dit niveau. Det tror jeg slet ikke, det der. Hold da kæft, mand. Tror jeg bare... Arve! Er du okay? Tror han knækker sig. Lad lige være med det der, tryk på den lige knap. Jo. Det er godt. Ja, sure. Hold da kæft, mand. Det skal være ikke kujonagtigt, det der. Hvad er det? Vi vil bare lige sige til Chili Claus, han har stor en morser. Hold da kæft, mand. Det er så
Şuradan şuraya.